Velkommen indenfor til Historietimen. I dag er vores emne sociale forhold med fokus på fattigården, og det er, som det lyder, rigtig spicy. I dag vil I møde vores All-Star cast med Laura, Amelia, Tobias og Asger. Vi sender den videre. Fattiggården. Hvorfor blev fattiggårdene egentlig etableret? Fattiggårdene blev etableret for at hjælpe de svageste i samfundet. De første fattiggårde kom i 1840. Derudover var de blev lavet for at samle de fattige. Omgivelserne på fattiggården var ikke mere end de fattige var vant til, men på fattiggården var mad og vand. De blev oprettet, da enevælden blev afsat, og Danmark fik demokrati. Altså midten af 1800-tallet. Man gik fra at skulle klare sig selv, til at der kom et socialt sikkerhedsnet, som indebar fattiggårdene. Det skete i den tidlige industrialisering. Dermed fik danskerne flere rettigheder. Og nu til livet på fattiggården. Okay. Livet på fattiggården. Man endte kun på fattiggården, hvis man ikke selv kunne forsørge sig selv, og man ikke havde rige familiemedlemmer. Fattiggården blev set som en sidste udvej. I teksten Fattiggård i Silkeborg beskrives fattiggården med dette citat. For de fattige blev fattiggården et udtryk for den dybeste ulykke. At komme på fattiggården var ensbetydende med at blive udstødt af samfundet og en stempling for livet. Og det understreger vores pointe og vores forståelse af fattiggården. Ingen tog på fattiggården af fri vilje, og hvis man kom på fattiggården, havde man mistet sit arbejde og tjente ingen penge. På fattiggården fik man husly og et arbejde, eller rettere, så skulle man udføre det uslet og ensformigt arbejde for at bo på gården. Udefra kunne fattiggården godt lyde som et godt alternativ til et liv på gaden uden tag overhovedet, men som fattiggårdsbeboer blev man frataget stemmeret og frihed. Fattiggården i Silkeborg. Fattiggården i Silkeborg blev indviet i 1869. Den lå på hjørnet mellem Tværgade og Markedsgade. Den flyttede 3 gange, inden den blev lukket i 1958. Den har også ligget på Aarhusbakken og Vester Kejlstrup, og det var et stort skridt for byen, at fattiggården blev oprettet i 1869. Men samtidig var man fra kommunens side bange for, at fattiggården ville koste for mange penge. Man ville gerne kunne give de fattige en sidste mulighed. Vi har valgt at tage udgangspunkt i Nådesens Brød af Henrik Pontoppidan, som vi har læst i dansk. Og novellen beskriver forholdene på fattiggårdene i 1887, og hvordan levevilkårene og livet på fattiggårdene egentlig var. Livet er skildret i kontraster mellem de indre og ydre rammer, og novellen giver en kunstnerisk kritik af livet på fattiggårdene. Rammerne vises i forhold til beboernes opførsel og ikke mindst de normer og regelsæt, som fattiggården er bygget op omkring. De kontraster, vi ser skildret, er, hvordan beboerne ikke føler sig tilpas og samtidig brugte og livstrætte. Selvom rammerne næsten er kongelige, og ingen har boet i noget lignende, føler sig beboerne overhovedet ikke velkommen. Kontrasten ses også mellem bestyrens mad, som består af bøf, og beboernes af velling og sild. Novellen viser også kontrasten i, at beboerne er rene og pæne. De er altså vasket og klar til arbejde, men de føler sig stadigvæk beskidte og brugte. Alle kontrasterne viser den ironiske tone, som præger novellen. Et citat fra novellen. Helt kongeligt ligger dette på toppen af en kratbevokset banke ud mod fjorden, muret i rødt og gråt med spir på gavlene og majestætens navneschiffer funklende i guld på blå grund over indgangsdøren. Citatet viser den kongelige facade og ikke mindst ironien, som Henrik Pontoppidan formår at udtrykke med denne beskrivelse. Selve novellen er skrevet, så man som læser nikker genkendende til ironien, men samtidig ryster på hovedet af behandlingen af fattiglemmerne. Deres sidste chance for tag over hovedet bliver i pæne rammer, men med ensformigt arbejde, strenge regler, som næsten ses for umenneskelige, og ikke mindst en fratagelse af rettigheder. Henrik Pontoppidan skildrer fattiggårdens bagside, og ikke mindst beskrives fattiggården som det sidste sted, man vil slutte sit liv. Velfærdsstaten. Nu tænker jeg nok, velfærdsstaten kom den ikke først i 1933 med politikeren Karl Steincke, og jo, det har I da fuldstændig ret i. Men det vi skal se på her, det er, at vi har en social udvikling her i omkring århundredeskiftet, som vi så senere leder hen mod den her velfærdsstat, som i dag nyder meget godt af.
Men vi er også i en tid, hvor forskellige ideologier begynder at blomstre frem. Vi snakker om de 3 hovedideologier. Konservatisme, som har magten, socialisme, som er arbejderne, og liberalisme, som er dem, der ligesom prøver at gøre oprør mod de konservative, som mener, at vi skal være frie og være vores egen lykkesmed. De forskellige, de mener jo, at for eksempel liberalisme, de har det sådan lidt. De fattige, jamen, hvorfor de er fattige? Det er da deres egen skyld. Det kan vi ikke gøre noget ved. Hvis du er fattig, så bliver du selv nødt til at redde dig selv. Hvor vi som modpol har socialisme, som mener, at det er meget vigtigt, at de rige, de betaler til, at alle betaler via skat til, at vi kan have et socialt sikkerhedsnet. Og ind midt i det, så har vi lidt de konservative, som er ved magten her, også kaldt Højrepartiet. De mener lidt, at det skal ikke være statens opgave, ligesom at redde dem. Men det er heller ikke et problem, man skal overse. Det er sådan mere de lokale godtgør, der skal sørge for, at vi har et fattighjem til de allermest udsatte. Og det ser vi også her i Silkeborg. At for eksempel Drewsen, han er med til at have boliger til sine arbejdere, og ligesom holder hånden under dem, men det er stadigvæk usikkert. Og vi har også kun det her fattigvæsen. Vi har ikke nogen form for velfærd. Og det er kun til de allerfattigste, og det er jo kun fordi det er den eneste udvej, ellers vil det jo slet ikke være ideelt. Men så kan man jo også spørge, er den her fattigård en form for velfærd? Fordi der kommer med mange konsekvenser. Du bliver for eksempel umyndiggjort. Det vil sige, du kan ikke stemme. Du har lige pludselig ikke ret over dit eget liv. Du bliver tvunget i arbejde. Og på den måde kan man også sige, at det her sådan en måde at undertrykke et oprør på, eller at sætte de små svage i boks. Det kan man ikke vide, men man kan sige, det er jo nok ment godt, og er ligesom de første skridt mod den her velfærdsstat. Det ser vi også i teksten Socialt forhold, som er en lærebogstekst, hvor vi også har taget udgangspunkt i til de forskellige ideologiers mening. Yes. Så vil jeg også se lidt på udviklingen af Silkeborg i forhold til de nationale tendenser, altså lidt ud fra det her sociale noget. Det er, at Højre er ved magten, altså ligesom vi så, da kongen var ved magten indtil 1849, da vi fik grundloven, så er det stadigvæk de her rige mænd, de konservative, dem der vægter de gamle værdier og ejer jorden, der ligesom bestemmer. Men vi ser dog, at den menige mand, han får mere indflydelse, blandt andet ved industrialisering og urbanisering, altså ved at arbejderne kommer til byen. Og vi ser en ytringsfrihed, man må mene, hvad man vil. Og i det, at en befolkningsgruppe bliver større, og så får den selvfølgelig også mere indflydelse, og det er meget vigtigt. Så altså de forskellige holdninger kan moderere hinanden, og flere så kan få gavn af den politik, der bliver ført. Og hvis vi ser på Silkeborg, så ser vi også mange af de her nye ting komme til. Altså vi får et hospital omkring århundredeskiftet, vi får fattighjem, vi får skoler. Og det er jo også tegn på, at nu vil man gerne hjælpe de svage, og man vil gerne sørge for, at de her goder ikke kun er for de rige. Og Silkeborg er også en glimrende tegn på urbanisering. Vi har en by, der nærmest ikke eksisterede for 150 år siden, og nu er en af Danmarks allerstørste. Og også som er bygget op omkring industrien, da Silkeborg er en fabriksby. Nu da vi har hørt om alle de forhold, der har været gennem tiden på fattiggården, og hvordan folk har levet der, så vil jeg også snakke lidt om, hvordan folk egentlig levede normalt på det her tidspunkt. Frem til 1950, der levede de fleste folk egentlig på landet og arbejdede med landbrug. Derefter skete der en urbanisering, og det skyldes jo egentlig industrialiseringen, og folket flyttede til byerne for at få arbejde, som jeg allerede har hørt. Vi kan egentlig godt sige, at forholdene før menneskerettighedserklæringen strider imod de forhold, som vi kræver at leve under i dag. Folk havde ikke hygiejne, de havde ikke råd til mad hver dag, de levede egentlig dårligt, eller det var jo hverdagskost for dem, men for os lyder det ekstremt og usædvanligt. Familier på op til måske 5 personer, måske mere, det kommer selvfølgelig an på, hvor mange børn man nu får, levede på ekstremt små arealer. Altså, vi har været på en rundtur med en museumsguide, som har sagt, at de levede på cirka 30 kvadratmeter per familie, og det er utrolig lidt i forhold til, hvad vi lever på i dag. Men der var selvfølgelig rigtig mange arbejdere, og de levede på de her små arealer, men der var jo også, nogen der var højere i hierarkiet. Altså, der er et kæmpe socialt skel, et kæmpe socialt spring, hvor de fleste ligger i arbejdsklassen.
Men så kan vi så perspektivere og se, er det virkelig så slemt at leve på fattiggården? Man havde seng, man fik mad, man havde et arbejde. Man blev egentlig forsørget så meget som muligt. Jeg tror mere, at det er det psykiske pres, du får ved at ikke være fri og blive presset til at gøre nogle ting, som du måske egentlig ikke har lyst til. Jeg tror, det er det, der er problemet ved at leve på en fattiggård i forhold til at leve i et lille hus på meget få kvadratmeter og fryse ihjel måske om vinteren. Det var det, jeg havde. Ja, og til sidst, så vil vi slutte af med lidt kulturel perspektivering, fordi er der noget, man ikke kan, så er det benægte, at kulturen har en meget stor vigtighed, og en vigtighed, der kun steg igennem den her periode. Fordi 1800-tallet var jo spændende, fordi vi havde en romantik, som var sådan meget national, den var meget konservativ. Det var noget kultur for eliten. Den vil ikke forholde sig til sådan samfundsmæssige problemer. For eksempel skriver H.C. Andersen om Silkeborg, altså om det her urbaniseringsemne, at kun få danske kendte Danmarks skønneste egen inde i landet, og endnu færre i den store forstandige, nytteskattende verden, tænkte på de kræfter, som Gudenåen i årtusinder i sin vandmængde ligesom spillede hen. Altså det lyder meget lidenskabeligt og sådan, men det er nok lidt bedre, end det reelt var. Men så vi kommer senere hen i århundreder, så ser vi også, at proletariatet ligesom får et stemme, at kultur det også kommer fra bunden af samfundet med det her moderne gennembrud. Og der kan man for eksempel læse af København af Johannes Jørgensen, som er en af de store forfattere fra den periode, at fra de blide drømme i efterårsgyldne parker, altså sådan en slags ironi, til et fattigt kvarters kummerlige kamp for livet i en verden af kulde og snus, altså ligesom tør at stille de her kontraster op mellem de rige og de fattige. Og det er også med til at sætte den politiske dagsorden, og derfor er kulturen meget vigtig.